Goddag og velkommen til denne video. Denne video er den første af 2 videoer om forholdet mellem tro og helbred. Et emne, som jeg har arbejdet med rigtig mange år nu som professor i eksistentiel og åndelig omsorg ved Syddansk Universitet. I den første af de 2 videoer, der vil være på hver godt og vel 45 minutter, der vil jeg introducere jer til det her forskningsfelt, forholdet mellem tro og helbred, og redegør for forskning, som dokumenterer, at der er sammenhæng mellem tro og helbred. I den næste video skal vi så se på, hvordan sygdomsbjerge kan flytte troen, påvirke os mennesker eksistentielt, og ofte rykke os nogle andre steder hen, end før vi oplevede en krise. Krise afstedkommer åndelige behov, og den sidste del skal handle om, hvordan vi så kan yde og tænke eksistentiel og åndelig omsorg i Danmark. Sundhedsvæsenet er et miljø, der i høj grad er præget af naturvidenskab. Læger har det sådan, at de gerne vil kunne handle og behandle. Man vil gerne kunne bruge det, som man er uddannet til. Og også naturvidenskaben fylder utrolig meget. Og det er vi jo selvfølgelig glade for, når vi har et sundhedsproblem eller helbredsproblem. Men nogle gange er det lidt som om patienten kan drukne i den her meget naturvidenskabelige tilgang. Det symboliserer billedet her. Et eller andet sted er der en patient under alt det her apparatur. Vi ved ikke rigtig, hvor hovedet er henne. Det har Jens Hage sat lidt mere på spidsen i den her lille cartoon. Hvor har vi så, i hvilken ende har vi så hovedet? Og det er selvfølgelig en metafor for, at patienten godt kan drukne lidt i den her meget naturvidenskabelige, handlingsorienterede og behandlingsorienterede kultur. Og det kan være en udfordring, for der er masser af situationer, hvor man ikke kan handle sig eller behandle sig ud af et givet problem. Og det er jo her, de eksistentielle og åndelige behov er desto større. Og det er en del af sundhedsvæsenet, og bør derfor også være en del af sundhedsvæsenets fokus. Jeg vil gerne starte ud med et retorisk spørgsmål, som kunne lyde sådan her. Danmark er sekulært, det vil sige, at Danmark er ikke særligt religiøst i en kultur. Så hvorfor skal vi overhovedet have åndelig omsorg i Danmark? Og jeg mener, der gives 2 konkurrerende svar på det her spørgsmål. Det ene lyder sådan her. Danmark er sekulært, derfor er der per definition intet behov for åndelig omsorg. Det andet svar, som jeg mener er det rigtige, det er det her. Danmark er sekulært. Netop derfor er der et stort behov for åndelig omsorg. Og det er det, jeg gerne med de her 2 præsentationer vil argumentere for, at jeg mener, at det rigtige svar, det er svar nummer 2. Forholdet mellem tro og helbred har i vores vestlige kultur nogle meget gamle rødder. Der er i hvert fald 2 spor, som har været med til at nære denne her forståelse af sammenhæng mellem tro og helbred. Det ene spor, det er beretninger i nytestamentlig kristendom, den tidlige kirke, hvordan troens virkelighed var forbundet med helbred og også underfulde helbredelser, som vi ser på det her billede på bogen af Amanda Porterfield, Healing in the History of Christianity. Og hun argumenterer, som flere teologer har gjort i nyere tid, for at helbredelsestraditionen eller helbredelsesfænomenologien i kristendommen er ikke bare et eller andet add-on eller en funktion ved den kristne kirke, men det er dybt essentielt en del af essensen af væren af selve kirken, at kirken er helende. Og i langt de fleste kulturer kender man til beretninger om under og mirakler. Det beskriver denne her bog af Kenneth Woodward, The Book of Miracles, The Meaning of the Miracle Stories in Christianity, Judaism, Buddhism, Hinduism and Islam. Og han redegør for ligheder og forskelle i de forskellige religioners fokus på guddommelige under og helbredelse. Også i vores kristne tradition i Det Nye Testamente kan vi se lignende forståelser, at troen har med helbredelse og helbred at gøre. Vi kan bare tage Markus evangeliet og tælle alle versene i Markus evangeliet,
og vil da finde, at godt og vel en tredjedel af versene i Markus evangeliet handler om under og helbredelser, som Jesus udfører. Så er der en anden tredjedel, andre ting han gjorde og sagde i sit offentlige virke, og til sidst har vi lidelsesberetningen. Men hvis vi ser bort fra lidelsesberetningen og kun fokuserer på Jesu offentlige virke, så vil vi se, at over halvdelen af versene handler om under og mirakler. Det kan derfor ikke overraske, hvis verdenshistoriens første Kristusbillede, det er det, I ser her, er et billede af et helbredelsesunder. Billedet her er, som man måske vil være lidt overrasket over, ikke fra katakomberne. Nej, verdenshistoriens første Kristusbillede er faktisk fra Dura Europos fra Bagdad, et lille huskapel, man fandt, som er dateret til 256 efter Kristus. Og det kan være, at I allerede kan se og har gættet, hvad det er, der sker på billedet. Det er Jesus, der står øverst op og peger ned på en mand, der ligger på en briks, og siger til ham, tag din seng og gå. Og det er så det, han bogstaveligt talt gør til venstre i billedet. Og jeg får ofte spørgsmålet, er du sikker på, at du ikke har fået vendt billedet om? For det er jo egentlig lidt en dårlig historie, der kommer en mand gående med en ny seng, og Jesus siger noget til ham, og pludselig ligger han og er lam til højre i billedet. Men det er jo fordi, man læser fra højre til venstre på de semitiske sprog, så det er vendt rigtigt. Og beretningen her er jo en af de første store helbredelsesunder, som Jesus bliver kendt for. Vi befinder os i apostlen Peters hus. Der er så mange mennesker i forgården til hans hus, at dem, der kommer med den lamme mand, de kan simpelthen ikke få ham hen til Jesus. Og derfor læser vi i Det Nye Testamente om, at man så hejser den lamme mand ned igennem taget. Og det bliver Peter, i hvert fald i visse fortolkninger, godt sur over. Og det gør han også i det her filmklip, som jeg synes, vi skal se sammen. Et lille uddrag fra Franco Zeffirellis Jesusfilm fra 1975, Jesus af Nazareth. Og her er vi netop ved den her helbredelse. Masser af teologi i denne her beretning. Masser af forståelser af forholdet mellem sygdom og gudsbilleder. Og den lamme mand mener jo for eksempel selv, at han er lam og har været det i 20 år på grund af sine egne synder og sine forfædres synder. Og nu kunne man sige, jamen, hvor var de langt ude dengang i de gamle dage, for flere tusind år siden, at man troede, der var en sammenhæng mellem synd, skyld og sygdom. Men jeg må bare sige, at i vores forskning med danske patienter, der har vi simpelthen mødt så mange, der ligger og tænker på deres dødsleje eller i forbindelse med svær sygdom. Hvad har jeg gjort fortjent for at det her skal ramme mig? Hvad har jeg gjort, at jeg fortjener det her? Så vi møder lige så mange tanker om skyld og synd som årsag til sygdom, som det lader til, man gjorde for 2000 år siden. Men lad os se klippet sammen her. What are you doing? Be careful! This is my property! No! No, you mustn't! Be careful! Watch his hand! Help me. I've been this way for 20 years. It is the curse of God. Punishment for my sins and for my parents' sins. Your sins are forgiven you. Rabbi, you must not speak so. That's blasphemy. Only God can forgive sins. Which of these is easier? To say your sins are forgiven you, or rise up and walk home? The
Son of Man has the power to forgive sins. Rise and walk home. Jeg synes, det er et meget godt eksempel på sådan et klassisk arketypisk helbredelsesunder, og dem er der altså utrolig mange af i Det Nye Testamente, og vi kender det fra de fleste religioner. Så vi kan ikke undre os, hvis også moderne mennesker, der er syge, nogle gange kan håbe på at bede om et under på deres vej. Men desværre er det jo ikke altid, at vi oplever de under, som vi godt kunne tænke os. Og der er det jo enormt vigtigt, at langt de fleste religioner, og kristendom især, jo også indeholder et radikalt budskab om næstekærlighed, det vi kalder altruisme, og at vi helt fra starten af den kristne tro får i oldkirken et embede, diakonembedet, hvis eneste funktion det var at tage sig af de syge i menighederne og de hjemløse og hjælpe dem. Og meget af det er jo inspireret af beretningen om den barmhjertige samaritaner, som Vincent van Gogh har malet her. Vi læser om en mand, der er blevet slået af nogle røvere, ligger i vejkanten, kan ikke komme op, og der er ingen, der gider hjælpe ham. Ikke engang de fromme levitter, præster. Og til sidst er det så en fremmed, en uren, en samaritaner, der bliver denne mands næste. Sætter ham op på hesten, tager ham med til herberget og sørger for, at kroverden kan tage sig af ham nogle dage, så han kan komme sig lidt. Og den her tanke om uegennyttig næstekærlighed, den bliver sat yderligere i system i middelalderens klostervæsen. Vores moderne supersygehuse går historisk direkte tilbage til de her ydmyge klostre fra middelalderen, hvor man for alvor satte omsorgen for de syge i system. I katolsk sammenhæng har vi længe kendt til ordensbevægelser, nonneordner, præste, munkeordner, som har haft som formål at tage sig af syge mennesker. Og i Danmark kender vi jo Sankt Josef Hospitalerne, som har været spredt rundt i Danmark. Her er det et i Odense, her er det et i København på Nørrebro. Jeg er selv født der. Ikke at jeg kan huske så meget fra det, men det var nogle gode hospitaler, der tjente et godt formål i Danmark, indtil de blev overtaget af staten eller solgt. Sådan her så innovationsstue ud på et Sankt Josef Hospital for ikke særlig lang tid siden. Og I kan godt se, man kan ikke undre sig, hvis den mange, også moderne sprogområder, både svensk og tysk og engelsk, har betegnelsen søster eller schwester, krankenschwester for sygeplejersker. Og så i protestantisk sammenhæng, der får vi i 1860'erne en genoplivning af diakonembedet i oldkirken. Det er Theodor Fliedner og hans kone, Kaiserswerth der Diakonie. Han får den idé at genoplive diakonembedet i form af de friske unge piger, diakonisserne. Og dem har der jo i Danmark været samtidig flere end 300 af. Det er altså
unge kvinder, som viede hele deres liv til at tjene de syge. Helt op til 1930'erne kunne man ikke blive gift, hvis man gerne ville være sygeplejerske. Det er der mange, der glemmer i vores dages effektivitet. Det var altså virkelig en tjeneste. Og alt det her med diakonisserne i Tyskland, det tager sygeplejefagets moder, Florence Nightingale, med sig til England, hvor vi så har sygeplejefagets fødsel, som jo altså i høj grad så kulturelt og historisk kan føres tilbage til den åndelige omsorg. I langt de fleste kulturer og religioner er der et ønske om at se det hele menneske med alle dets forskellige aspekter. Men inden for omsorgen for mennesket har vi i Vesten i hvert fald fået delt omsorgssfærerne op i mindst 3, der altså igen er blevet underopdelt. Men den her grove opdeling er jo sundhedsprofessionerne, som gerne skulle tage sig af kroppen, psykologer, psykiater til dels selvfølgelig også, som tager sig af det psykiske, og præster, imamer, som tager sig af det åndelige. Og det er jo super godt at få specialkompetencer, specialiserede indsatser. Problemet er bare, at vi mennesker ikke er opdelte, og vi ved, at når patienter føler sig set som et stykke krop, der går i stykker, der skal fikses, eller kun en psyke, eller kun en ånd, og ikke den enhed, som man som menneske er, så får vi utrygge og frustrerede patienter, men interessant nok får vi også frustrerede sundhedsprofessionelle, når tilgangen til patienten er meget ensidigt kropslig. Og derfor er det nu rundt omkring i sundhedsvæsenet i de fleste kulturer et nyt paradigmeskifte, der er sket, hvor man igen prøver at se det hele menneske. Man prøver at få patienten tilbage, og i den forbindelse er det netop også, at vores felt omkring eksistentiel og åndelig omsorg og de åndelige behov er en del af denne her bevægelse tilbage til det hele menneske. Det kan ofte være en udfordring, det må vi være ærlige om, og jeg synes, vi kunne lige se den her lille video sammen. Det er et klip fra filmen om den første hospitalsklovn, Patch Adams, hvor der ligger en patient ude i gangen. Der kommer så en overlæge med sine medicinstuderende, går direkte hen til patienten, og i stedet for at introducere sig og introducere patienten, så bryder han direkte ud. Her har vi en kronisk sukkersyge. Og så kan I jo se, hvad der sker her. Here we have a juvenile onset diabetic with poor circulation and diabetic neuropathy. As you can see, these are diabetic ulcers with lymphedema and evidence of gangrene. Questions? Any osteomyelitis? None apparent, although not definitive. Treatment? To stabilize the blood sugar, consider antibiotics, possibly amputation. What's her name? I was just wondering the patient's name. Marjorie. Hi, Marjorie. Hi. Yes, thank you. Let's move on. Let's move on. Ja. Vi må sige, at der inden for sundhedsvæsenet har været en vis negativ bias, altså nogle fordomme mod eksistentielle og åndelige tematikker inden for sundhedsvæsenet. Interessant nok er det ikke mindst god gamle Freud, som kiggede meget, meget kritisk på religion og tro. Han betragter simpelthen den religiøse tro som en universel tvangsneurose, infantil hjælpeløshed, eller slet og ret en regression til primær narcissisme. Så troende mennesker er altså selvoptagede, hjælpeløse og tvangsneurotiske. Det er ikke små ting, både hos den unge og hos den gamle Freud. Vi ser det også i nyere psykologiske tidsskrifter, hvor religiøs tro er blevet kaldt en dysfunktion i temporallappen, altså religiøs erfaring, religiøs følelse, er hjernen, der ikke fungerer helt som den skal. Og selvom man kan morse sig lidt over de her udtalelser, som der er mange af, så er det i hvert fald ikke et særligt elegant eksempel på en objektiv tilgang til mennesket. Det, der så sker nu, det er, at den her negative bias overtrumfes i dag af udækkede åndelige patientbehov. Det viser forskningen. Den her graf viser
en eksponentiel vækst, der er også relativt til den almindelige vækst af sundhedsfaglige publikationer på PubMed. Det bringer os så videre til det andet hovedtema under metaforen tro flytter bjerge. Altså forskningen dokumenterer, at der er en sammenhæng mellem tro og helbred. Selve metaforen tro flytter bjerge kommer fra Det Nye Testamente, hvor det et sted hedder: hvis I har tro som et sennepsfrø, kan I sige til dette bjerg: rejs dig op og kast dig i havet. Altså en metafor for, at troen kan flytte det ultimativt tunge i menneskers liv. Symboliseret ved det tungeste, vi kan forestille os, netop et bjerg. Vi bruger altså også metaforen omvendt, at sygdomsbjerge, krisebjerge flytter menneskers tro, og det gælder relativt set endnu mere i sekulær kultur, hvor religion og tro ikke spiller så stor en rolle i menneskers hverdagsliv. Det er også titlerne på 2 bøger, jeg har været med til at udgive sammen med Christoffer Johansen, professor og læge på Rigshospitalet og Kræftens Bekæmpelse. Den første fra 2004, og den anden fra 2008. Men lad os prøve at kigge på, hvad vi har af evidens, der understøtter den første metafor. Der kan man passende række ud efter et digert værk på 3 kilo, The Handbook of Religion and Health, hvor man har opdelt fundene i nogle forskellige klumper. For det første er der fundet sammenhæng mellem tro og øget velvære, livskvalitet og lykke. Det er sagen for den positive psykologi. Tro og nedsat sygdomsrisiko. Tro og lavere risiko for misbrug. Meget omfattende forskning, der dokumenterer disse sammenhænge. Tro og livslængde. Det er ikke så mærkeligt, hvis der er nedsat sygdomsrisiko, så er der som regel også øget livslængde. Det har vi også fra en dansk undersøgelse fra den såkaldte Glostrup-kohorte, hvor mænd og kvinder født 1914 har svaret en hel masse spørgsmål i et spørgeskema. Man har også deres BMI, deres alkoholvaner, deres rygevaner osv. Og der er et spørgsmål, der hedder, om man en gang imellem lytter til radiogudstjeneste eller går i kirke. Altså ikke et særligt stærkt religionsmål. Men dem, der sætter kryds her, for kvinders vedkommende er forskellen, at de lever 2,6 år længere, for mænd er forskellen 1,6 år. Og det er resultater, der består, selv når der bliver korrigeret for kendte confounder. Ja, faktisk er det sådan, at de kvinder, som lytter til radiogudstjeneste eller går i kirke, de er faktisk lidt tykkere, og de drikker faktisk lidt mere end dem, der ikke gør. Så umiddelbart er det i hvert fald ikke kun livsstil, der kan forklare det i det her studie. Der er også gjort fund omkring tro og bedring, når man altså har haft både en fysisk og en psykisk sygdom, eller har en sygdom, så er der meget, der tyder på, at man klarer sig bedre gennem sygdommen, kommer sig bedre, hvis man har noget at håbe på og noget at tro på. Og det, som vi i Odense primært har arbejdet med, suverænt har arbejdet mest med, det er det, vi kalder coping eller mestring, hvordan tro og nogle gange religion kan hjælpe med at cope med både fysisk og psykisk sygdom. Og her kunne jeg godt tænke mig at introducere jer til et særligt dansk studie, som jeg har været med til at sætte i søen netop sammen med Christoffer Johansen, som jeg nævnte før, som I ser til højre i billedet. Vi fik helt tilbage i 2002 den idé at lave en religionskohorte, det vil sige en befolkningsundersøgelse, hvor vi følger nogle mennesker igennem CPR-registeret, fuldt efter de etiske retningslinjer. Vi har deres CPR-nummer, der vi fået igennem registre, medlemsregistre, og det er altså 12.000 syvende-dags adventister og baptister. Godt og vel 5.000 syvende-dags adventister og 5.000 baptister. Og vi havde en forventning om, at adventisterne de ville have et bedre helbred, fordi de lever ganske meget som vegetarer gør. Det er meget lidt kød, det er ingen alkohol, ikke engang te eller kaffe, ingen rygning. Så vi forventede, at de måske havde den samme sundhedsprofil som vegetarer gør, fordi de har som regel typisk en 20% lavere kræftincidens. Og baptister havde vi ikke rigtig nogen forventninger om, fordi de er ikke kendt for at leve særlig sundt, følger ikke nogen spiseforskrifter.
Så vi tænkte måske, at de ville have lidt højere dødelighed, eftersom der har været en del arbejdere blandt dem. Og man kunne jo også forestille sig, at der var nogen, der var blevet baptister, selvfølgelig også adventister, fordi de havde fået en sygdom eller havde haft en krise. Og den fejlkilde kan vi ikke fuldstændig udelukke, selvom vi har prøvet at korrigere for den på forskellige vis. Vi har heller ikke nogen garanti for, at bare fordi vi har deres medlemsregister, altså vi ved, de er medlemmer, at der så er en garanti for, at man faktisk er sådan rigtig troende i godsøjne, og også kommer i kirke. Så den fejlfaktor er også med i det her studie, det er noget, vi ikke rigtig kan gøre så meget ved. Men det vi så har nu, det er altså 8 videnskabelige artikler publiceret i de bedste tidsskrifter, hvor vi har kigget på en hel række sygdomstyper. Og for at gøre det lidt enklere, så har jeg sat de her fund op, sådan så vi her for eksempel har mænds kræftforekomst, kræftincidens, hvor vi sammenligner med befolkningen. Vi ser, hvor mange blandt 1000 danskere har fået kræft, og så ser vi på den her religiøse gruppe, hvor mange i den religiøse gruppe blandt 1000 af dem har fået cancer. Og så kan vi udregne en forskel, og altså en procentvis forskel, og det er også det, jeg har gjort i denne her opsætning af data. Og så er det sådan, at for cancer blandt mænd er reduktionen ikke 20%, som vi troede det var for adventisterne. Det er 40%, næsten 37%, og der er ikke særlig meget forskel på adventister og baptister, selvom der er meget stor forskel på deres anbefalinger for livsstil. Vi kan tydeligt se, at det her har med livsstil at gøre. For eksempel lungekræft er jo tilsvarende en større reduktion, som jo i høj grad skyldes rygning, det ved vi. Det samme med kol, som også er en lungesygdom. Diabetes er 30% lavere, men igen, skrumpelever her for eksempel 70% lavere, den skyldes jo primært alkoholvaner. Så er der et fund, som kom meget bag på os, og som overrasker os og ikke passer helt med den internationale forskning. Og det er kvinders risiko for at blive indlagt med en depression. Den er 50% højere. Og vi ved ikke rigtigt, hvorfor det er sådan. Jeg skal sige, at der er dobbelt så mange kvinder, som der er mænd i kohorten, og det kan måske have en betydning. Det kan være svært at finde en ægtemand fra kirken, så bliver man måske gift med en eller anden, som man er fundamentalt uenig med, hvad det mest værdibaserede i ens liv angår. Vi kan heller ikke udelukke, at det kan være noget, der har med at gøre, at man måske har været mere sårbar, og derfor søger ind i kirken. Risikoen for at dø af selvmord er 92% lavere for mænd og 87% lavere for kvinder. Så kan man sige, det er åbenbart no-go i de her religiøse grupper at begå selvmord. Det er det gamle forbud mod at tage liv. Det har vi ikke ret til, mener man i langt de fleste religioner. Det gælder også selvmord. Og så er det jo, kan man sige, trods alt bedre, at man bliver indlagt med en depression, end at man tager sit eget liv. Vi ved, at langt de fleste, der har haft en depression, er i øget risiko for at begå selvmord, og at de fleste, der har begået selvmord, har haft en eller anden form for psykisk lidelse eller depression. Så det er ikke nogen underdrivelse, hvis vi siger, at der er en forbindelse mellem religiøsitet, tro og selvmordsrisiko. Og endelig, det sidste, jeg vil give som eksempel, det måske mest radikale fund, det er risikoen for at dø i trafikken. Den er 97% lavere for mænd og 92% lavere for kvinder. Vi har mange tanker om det her fund. Først så spurgte vi os selv, kan vide, om det er ligesom med Amish og Shaker i USA, at de har forbud mod at tage kørekort. Men det er der ikke noget, der tyder på. Det er heller ikke folk, der kører rundt kun i hestevogn. De er faktisk kendetegnet ved at have ganske almindelige vaner, hvad trafik angår. Vi tænker, at det har meget med en
et sindelag i trafikken at gøre, altså man gerne vil passe på hinanden. Det er det med altruisme, som vi allerede har talt om. Det kan også være, at man er mere vant til at følge nogle regler, og gør det så også i trafikken. Og så kan det jo tænkes, at man i det hele taget bare er lidt mere forsigtig, hvilket så også kan afspejles i, at man er troende, men altså også, hvordan man begår sig i trafikken. Men tilbage står selvfølgelig, at halvdelen af alle ulykker, det er jo en anden, der kører ind i mig. Det kan vi simpelthen ikke komme rundt om på nuværende tidspunkt. Hvordan forklarer vi de overordnede fund omkring forholdet mellem tro og helbred, som vi har set den her undersøgelse som et blandt utrolig mange eksempler på? Vi har allerede nævnt livsstil som en væsentlig faktor. Vi må nævne fællesskabet. Vi ved, at en af fremtidens største dræbere, det er ensomhed. Og hvis der er noget, en religion og en kirke kan, så er det at skabe fællesskaber, som har særlig tyngde, særlig dybde. Der er de store teologiske dyder, som vi kalder den tro, håb og kærlighed, som nogen, der opfylder alle mennesker med meget få undtagelser. Og det er jo virkelig noget af det, som også en tro kan nære og føde ind i. Så er der coping-ressourcer, som vi allerede har talt kort om, altså det, at man har noget, som man kan styrke sin mestring med, sin håndtering af sygdom med. Der er også mere og mere fokus på det, man gør, når man har en tro. For eksempel mindfulness, meditation, bøn og ikke mindst kirkegang. Adventisterne, de tager sabbaten meget alvorligt, og den ligger så for adventisternes vedkommende om lørdagen, og det kan jo tænkes, at man, hvis man tager det virkelig alvorligt, faktisk har en sundhedsbenefit af det. Der er hele placebofeltet. Placebo er på mange måder en form for medicinsk troskasse. Det er der, man putter alt det ned, man ikke lige kan forstå, og ofte affærdiger det med, at det er nok bare placebo. Og på den måde så er placebo blevet et ret negativt ladet begreb, hvilket jo er enormt synd, når det er så åbenbart, så åbenlyst, at der er en kapacitet i mennesket til at komme sig, hvis man har nogle gode forventninger, hvis man har noget, man tror på. Og endelig må vi vel også have Gud eller troen med på listen. Det er og bliver en trosag, men jeg synes, vi skal have den med, fordi at det er en forklaring, der fylder rigtig meget for mange mennesker. Hvad angår placebo, så er der mere og mere forskning og mere erkendelse omkring, hvad der sker, når mennesker oplever en bedring, en placebo-effekt. Og en af dem, der virkelig har bidraget til dette felt, det er Fabrizio Benedetti, som har forsket i det her i rigtig, rigtig mange år. Han har blandt andet skrevet den her bog, Placebo Effects, Understanding the Mechanisms in Health and Disease, hvor han blandt andet analyserer, hvad der sker op i hjernen og kan dokumentere, at når mennesker oplever en smertelindring for eksempel ved placebo, så er det de samme centre i hjernen, der aktiveres, som når man administrerer et smertestillende middel, for eksempel morfin eller opiater af en anden art. Det leder os jo hen til, hvad er det så, man kan gøre for at afstedkomme sådan en placeboeffekt, og har troen nogen betydning her? Tro bliver jo ofte opfattet ganske retligt som tillid. Faktisk er det græske ord for tro, pistis, det betyder faktisk tillid. Og vi ved, at det, der egentlig er det virksomme i placebo, det er positive forventninger, og det er ikke mindst tillid, og ritualer kan have en kæmpestor betydning for placebo. Der er få ting, der er så tillidsvækkende og skaber så stor en placeboeffekt, som når en patient har tillid til lægen. Og derfor er det, vi udmærket her kan sige, trust me, I'm a doctor. Du kan også sige, trust me, I'm a nurse, men der er i hvert fald tillid i spil i mødet mellem patient og sundhedsprofessionel, når det er et godt møde, og denne tillid kan skabe placebo. Derfor taler vi også mere og mere i dag om the doctor drug, som et andet ord for placebo. Det er det, vi jo gerne vil blive bedre til at aktivere inden for sundhedsvæsenet. Vi ved, at sygdomssymptomer modereres af kvaliteten af kontakten mellem patient og sundhedsprofessionel.
Og derfor taler den tidligere formand for Kræftens Bekæmpelse, Frede Olesen, meget rammende om placebo som et dårligt ord for en god effekt. Kan vi med andre ord gøre noget mere aktivt for at fremme den her effekt i klinikken ved hjælp af god omsorg, ved hjælp af god kommunikation? Det var der nogle forskere i Tyskland, som satte sig for at undersøge, og her var det en population af 124 patienter, der skulle have en alvorlig hjerteoperation. Det var et prospektivt design, det vil sige, at man fulgte dem over tid. Og så havde man 3 grupper. Dels en interventionsgruppe, dels en standard supportgruppe, og dels den tredje gruppe, som havde fået ren og skær standard medicinsk behandling, eller almindelig behandling, som man var vant til det. Men Expect-gruppen, den første gruppe, fik tilbudt 2 samtaler, som alene handlede om forventninger omkring det gode, der kunne komme ud af denne her operation. Du vil kunne gå på trapper igen, du vil få mere overskud osv. Supportgruppen fik 2 gange almindelig samtale om generelt support inden en operation. Og så sammenlignede man de 3 grupper for 2 ting. For det første outcome, det var komplikationer. Og det andet outcome, det var antal dage på hospitalet. Hvad det første outcome angår, så klarede dem, der havde været i Expect-gruppen, der havde fået samtaler om positive forventninger, klarede sig markant bedre. Havde færre komplikationer og endte med at belaste sundhedsvæsenet væsentligt mindre end både gruppe 2 og gruppe 3. Hvad outcome 2 angår, det er jo noget, man ofte ser på, kan vi forkorte en hospitalsindlæggelse ved hjælp af en eller anden intervention. Så må man sige, at også her var der forskel mellem de 3 grupper. Expect-gruppen, dem der havde fået de positive forventninger, de havde 13 dage indlæggelse, supportgruppen 14 dage og standardgruppen 17 dage. Med andre ord, det ser ud til, at det virkelig godt kan betale sig at sætte ind med indsatser, der styrker tillid i sundhedsvæsenet, og på den måde også måske kan være med til at styrke en placeboeffekt og et sundhedseffekt i det hele taget. Så det, der altså er sket, det er fra, at man har set meget negativt på tro og religion, der er man nu begyndt at anbefale religion på lignende med andre anbefalinger ud fra befolkningsundersøgelser. Og et eksempel på det er Bobby Zacharias bog Opskriften på et langt liv. Den har jeg taget med til jer her i dag. Den lyder sådan her. For det første, hold en normal kropsvægt. Drik alkohol i begrænsede mængder. Drop tobakken. Spis morgenmad regelmæssigt. Lad være med at spise mellemmåltider. Dyrk motion heldigvis i moderat omfang. Vær aktiv så længe som muligt. Skab positive relationer til andre mennesker. Flyt på landet. Tag en længerevarende uddannelse. Lev sammen med en partner. Og få et kæledyr. Ja, selv det er der forskning, der viser, at det har en betydning for livslængde. Og det sidste punkt, det var så netop få en religion. Og nu kunne jeg som teolog jo få et følge på tværs, for man kan jo ikke bare få sig en religion for at leve lidt længere. Det er jo det ultimative spørgsmål, om der er en Gud, om der er et liv efter døden, som vi ikke kun kan sætte op omkring livslængde benefits. Og det har jeg også talt med Bobby Zacharias om, holdt nogle oplæg med ham. Der siger han, det må I teologer finde ud af. Jeg kan bare se, at der er en sammenhæng, og derfor så skal det her med på listen. Et par refleksionspunkter i forhold til det, som allerede er blevet sagt. For det første, vi ved, der er en sammenhæng mellem tro og helbred. Forskning viser, at troende lever længere og har flere ressourcer at trække på ved sygdom. Hvordan kan vi forklare disse fund, og hvad betyder det for vores patienter? For det andet, hvordan skal man forstå metaforerne tro flytter bjerge, og bjerge flytter tro? Hvorfor tror du,
man har set så negativt på religion. Og nu nærmer vi os det andet oplæg om forholdet mellem tro og helbred. Vi runder af her på det første, hvor vi har set på selve forskningsfeltet, og vi har kigget på forholdet mellem tro og helbred ud fra metaforen, at tro flytter bjerge, og skal nu begynde at kigge på den omvendte metafor, at bjerge flytter tro. Foreløbig tak, fordi du kiggede med. Vi ses om lidt.